Hej alle sammen, mit navn er Rune Hansen. Jeg har fløjet drone professionelt i 7 år, og måske kender du mig som Drone Rune. DJI Nordic har bedt mig om at anmelde den her nye drone fra DJI, som hedder DJI Neo. Det er den absolut mindste i DJI's serie nogensinde. Den vejer 135 gram. Dronen er jo så lille, så den kan bare lige ligge hernede i min jakkelomme, og så kan man med på tur. Nu skal vi lige prøve at have samlet det her. Se, hvordan det fungerer. Sådan der. Så kan man også med fordel lige sørge for, at man altid har strøm på sine ting. Så. Nu skal vi prøve en af de sjove features, Spotlight, og se, hvordan den fungerer. Det var Spotlight. Nu skal vi lave en follow. Det var meget fun. Circle. Skal vi lave en circle? 2 meter. Det er det er da helt vildt sjovt. Det er super smart til de sociale medier, at man ligesom kan lave noget, hvor dronen selv er aktiv. Det er mega smart. Rocket 4 meters. Det er mega fedt. Nu bliver det spændende. Nu skal vi lave en follow med dronen, hvor jeg kører rundt i parken, og så ser vi, hvordan den følger mig. Nu er den op, og så tager man egentlig bare lige og markerer her. Active track. Det er fedt. Der er træer hernede, der er buske. Lad os se, hvad den kan. Det er fandme sjovt. Man har sådan lidt en idé om, at den ikke følger, men det gør den altså. Det er helt vildt knivskarpt, det her. Jeg kan se ned, hvad den laver nede på skærmen hernede. Jeg synes, det er mega sjovt, det her. Jeg er dybt imponeret over den her drone her. Ej, det er altså super cool. Yes. Skal vi se, om den faktisk lander i hånden på mig. Det er fedt. Mega fedt. Det gik super fint. Jeg tog et par runder i parken, og jeg testede den på alle mulige mærkelige måder, hvor jeg fløj højt og fløj lavt. Jeg kom ind under de her diverse træf-ting hernede. Der pressede jeg den ved at køre under, og så fulgte den alligevel over. Og der til sidst så mistede den mig af syne, men så kunne man bare aktivere den igen. Det er sgu sjovt. DJI Neo-dronen vil på flere punkter være en stor hjælp for mig som fotograf. Det er primært for inspiration til mine dronebilleder på mine gå- og løbeture. Jeg synes tit, jeg har manglet en drone, når jeg er ude med venner og familie, som ligesom også kunne bruges til et indslag på de sociale medier. Dronen er så lille og let, at den nemt kan være i en lille taske, eller for eksempel i min løberygsæk. Dronen er hurtig at få gjort klar til flyvning, og den har vist sig særdeles brugbar, når jeg hurtigt skal finde nye spændende vinkler, når jeg er ude på job. Nu skal vi prøve at teste den lidt i forhold til, at den styrter. Så nu prøver vi at se, hvad kan den? Whoops! Og redder man den. Det er simpelthen fantastisk. Den redder simpelthen sig fra at falde. Det synes jeg, i forhold til de andre droner, er imponerende. Ej! Hui! Jamen, det er jo helt utroligt, at man har en drone, som kan falde ned fra 2,5 meters højde, og der er ikke sket noget som helst. Det gør, at man fremadrettet kan bruge den her til at lave nogle mere satsede optagelser, som er tættere på objekter, som jeg aldrig vil lave med en Inspire 3. Her kan vi kæde de her ting sammen og få nogle mega fede billeder til kunden. Her er et rigtig godt eksempel på, hvordan jeg kan bruge DJI Neo i min hverdag. Det vil være rigtig irriterende at skulle sende min Inspire 3 op på det her tidspunkt af dagen. Og der kan man risikofrit sende Neo op og teste, og så kan man altid komme tilbage, når det passer rent tidsmæssigt, og der ikke er så mange mennesker på gaden.
Jeg går her på Rådhuspladsen. Det er fredag, og der er rigtig mange mennesker. Klokken er 1:30, og jeg skal ned og lave et testbillede med Neon for at se, hvordan den lige gør sig. Jeg har i hvert fald ikke tænkt mig at tage min Inspire 3 op. Det vil være alt for farligt, og jeg kan slet ikke overholde min sikkerhedsstand med den. Og derfor skal jeg lige have taget det billede, og så vil jeg lige have koblet det hele op. Og som sagt, så er jeg jo helt vildt hurtigt i luften. Det der med, at man ikke skal sidde og have propelleren på hver eneste gang, når de bare sidder derinde, det er altså virkelig, virkelig noget, jeg kan bruge til noget. Lad os se, hvad der sker. Ja, altså, man kan jo godt høre dronen, selvom vi står på Rådhuspladsen. Og det er altså noget rigtig sjovt, fordi nede på skærmen har den sådan set placeret sig, hvor den lander hernede på min cykel. Hvis man lige kigger på min cykel, kan man se et lille kryds, og det er sådan set der, jeg skal lande. Det er det, der den siger, at den lander. Nu må vi se, om det lykkes. Det gjorde det jo. Vi står hernede på Sønder Boulevard den fredag, og der er rigtig mange mennesker. Dronen her har fået lov til at arbejde for sin sag. Jeg er meget imponeret over, hvordan den kan arbejde på alle mulige måder. Men der, hvor jeg kan bruge den i min hverdag, det er, at den er lille. Jeg kan bruge den til at få den op, hvor der er mennesker. Og jeg har brug for det der med, at der ikke er nogen sikkerhedsafstand. Det er simpelthen alfa og omega for mig. Og derfor vil jeg bare sige, den her, den kan jeg bruge. Og jeg kommer til at bruge den både i dag, og i morgen og i fremtiden. Og nu skal jeg vise, hvordan den flyver hernede på Sønder Boulevard. Man kan se. Og jeg kan godt høre, hvor den er. Så det er jo også en fordel, at det ikke er sådan en lille drone, som man bare forsvinder. Og det der er så det fede nu, fordi nu kommer det, jeg sådan virkelig har brug for. Det er jo den der linje ned igennem Sønder Boulevard. Det er altså noget andet end at bruge Google Maps, vil jeg bare sige. Og det der er vigtigt at vide, det er, at vi har jo slet ikke nogen sikkerhedsafstand, og vi må godt flyve over få mennesker. Det er jo mega fedt. Det er meget lidt, jeg har crashet den. Man kan godt se på den, at den har fået lidt jord og sådan noget, lidt her omkring og sådan noget, men når man tænker på, hvad jeg har lavet med den, de gange den har crashet for 2,5-3 meter, så er man godt nok sluppet billigt afsted. Selvom at man kan sige, at det er en legetøjsdrone, man kan også sige, at det er en begynderdrone, så kan man også sige, at det er en drone for alle. Prismæssigt så er DJI Neo meget billig. 1.590 kroner for en drone med et batteri og en remote control. Hvis du køber combo-boksen til 2740, så får du en charger, og så har du 2 batterier ekstra, og så har du altså 3 batterier i alt. Hvis man godt kan lide dronen, så er det altså til at betale. Afslutningsvis vil jeg bare sige, at DJI Neo er en fantastisk drone til prisen og med de muligheder, den giver.